velkommen til min YouTube-kanal. I dag vil jeg vise mit værelse, fordi det er min første YouTube-kanal. Okay. Der er min computer. Hallo kameramænd. Kom fra dem. Der er min reol. Det er min kameramænd. Hun er fra en anden YouTube-kanal, men okay. Her er min ting. Den hopper jeg nogle gange i. Det er mit loft. Så. Jeg er min værelse. Hvad kigger du på? Hvad kigger du på? Hvad kigger du på? Kigger du på? Okay. Præcis. Okay, man kan så ikke se det, men jeg har et kæmpe vindue der. Det var min første video. Ses.